Samsung Galaxy S7 Edge og Huawei Mate 9 Pro tager begge rigtig gode videooptagelser. Men hvor gode er de til at stabilisere optagelserne, når vi bevæger os ud på rystende grund? Vi er i gang med en kæmpe test mellem Samsung Galaxy S7 Edge og Huawei Mate 9 Pro, hvor vi kommer omkring rigtig mange funktioner. Også videokameraet. Begge telefoner de tager nogle rigtig gode optagelser, nogle flotte videoer, og de kan optage i 4K. Men flot 4K-kvalitet kan jo være lige meget, hvis billedet det bliver rystet, når vi kommer lidt ud på rystende grund. Som vi kan se her, så er der ingen problemer med at stabilisere billedet, når vi suser afsted på jævn overflade. Her er optagelserne fine og skarpe, og billederne de flyder fint afsted. Derimod så oplever vi noget forskel, når vi sætter dem på prøve på ujævn grund. Når vi kører fra stabil grund og så ud på meget ujævn grund, så ser vi tydelige rystelser på Mate 9 Pro, mens Galaxy S7 Edge stabiliserer optagelserne ganske flot. Som I kunne se, så optager begge telefoner altså nogle rigtig fine videoer, når forholdene de er gode, men så snart det bliver lidt nogle rystende forhold, vi kører på noget ujævn overflade, så er Galaxy'en altså bedst til at stabilisere videooptagelser. Du kan sammenligne priserne på de her to telefoner på mobilkunden.dk, og så synes jeg, du skal tage og abonnere på vores YouTube-kanal, så går du nemlig klip af vores kæmpe store duel mellem de her to super Android-telefoner. Vi ses. Hej hej.